I fotografi er det jo både gaver, der gør, at du skal se meget indad, altså lytte til dig selv personligt. Lige nu har de personlig fotografi, så det tager udgangspunkt i noget, de går og tænker på, eller er forundret af, eller frygter. Der er jo rigtig mange unge mennesker, som gerne vil tegne. De ved ikke, hvad de skal tegne, og de ved ikke, hvordan de skal gå i gang med det. Og jeg vil gerne have, at min undervisning, det er hver tegnegang, det er en introduktion, det er en ny angrebsvinkel på det at tegne. Og sidst, da vi havde kameraet med ude, der tegnede vi mellemrum, som er en helt basal opgave. Og så tegner man bagefter det der inde i mellemrummet, og så tegner man det næste mellemrum. Og sådan vokser motivet så frem på papiret.